Jeg vil gerne fortælle noget om amfetamin. Amfetamin, også kaldet speed, ligner på mange måder kokain, men den store forskel ligger i, at amfetamin har en halveringstid på cirka 4 timer, hvor kokains er på 30 minutter. Det betyder, at rusen varer meget længere ved amfetamin. Amfetamin er karakteriseret ved, at det virker stimulerende på CNS, altså centralnervesystemet, så man føler sig vågen og opstemt. Rusmidlet er i gruppe med kokain og ecstasy, da de er centralstimulerende stoffer. Amfetamin gør en psykisk afhængig, og det skyldes, at dopamin påvirker belønningssystemet i nucleus accumbens. Der skal ikke ret meget til, før stoffet gør en afhængig. Amfetamin er dog ikke et stof, der kan tages konstant, ligesom visse andre rusmidler, men det tages i ryg. Det skyldes, at det har den energiske effekt, og derfor tærer på kroppen, så man er nødt til at tage pauser for at slide kroppen for meget. Der findes flere forskellige derivater af amfetaminmolekylet, blandt andet metamfetamin, som er meget kraftigere end amfetamin. Det er også kendt som crystal eller meth, og det kommer i krystalform. Amfetamin kan indtages i pilleform, der spises, eller i pulverform, der sniffes. Det går hurtigst ved sidstnævnte, da stoffet hurtigt kommer i blodet og over i blod-hjernebarrieren. Det tager kun et par minutter. Det kan også tages via indsprøjtning, men det er for de mere trænede misbrugere. Så er der noget historie om rusmidlet. Og amfetamin, det er kemisk fremstillet i 1880. Der gik lang tid før man begyndte at anvende stoffet. Det skete først i 30'erne af en tysk læge, der brugte det i behandling mod forskellige sygdomme, såsom skizofreni, morfinafhængighed og søsyge. Yderligere blev amfetamin brugt i 2. verdenskrig af den tyske hær, da det jo som bekendt virker opkvikkende og holder sulten og andre behov væk. Selvom stoffet er fremstillet kemisk, så fandt man i 1970 en plante kaldet khat, der producerer amfetamin naturligt, og man har fundet ud af, at planten er blevet benyttet af de indfødte for at udnytte den opkvikkende effekt. Så noget om, hvordan amfetamin virker i kroppen. Og amfetamin, ligesom alle andre rusmidler, påvirker hjernens belønningssystem. Og det er stedet i vores hjerne, der opfanger ting, der gør os glade. Blandt andet når man spiser, drikker, dyrker sex og har andre behagelige oplevelser, og egentlig bare for at opfylde det menneskelige behov. Det gør, at man får lyst til at gøre tingene igen og belønne sig selv, og det er det, der er skyld i afhængigheden. Når mennesket gør en af disse ting, der belønner os, starter det op i hjernestammen, i området kaldet det ventrale tegmentale område, forkortet VTA. Hjernen indeholder milliarder af hjerneceller, og i VTA der findes der nerveceller, eller som vi hellere vil kalde det, neuroner, der frigiver neurotransmitteren dopamin. Dopamin er et transmitterstof, der fremkalder følelsen af nydelse og velbehag, og VTA har forbindelse til vigtige dele af belønningssystemet, blandt andet nucleus accumbens i det limbiske system, der behandler følelser, hippocampus, som er en stor del af indlæring af hukommelse, amygdala, som hjælper med at tage beslutninger og vurdere om oplevelser er værd at gentage, og pandelappen, hvor information, der lagres i hjernen, behandles, og det er det vigtigste led i hjernen for vores bevidsthedsmæssige funktioner og adfærd. Når et neuron så aktiveres i VTA, afgives dopamin fra enden af neuronens nervetråd, og nervesignalet går så videre igennem neuronen over i nucleus accumbens. Det sker ved, at dopamin det frigives i synapsekløften mellem neuronen fra VTA over til neuronen i nucleus accumbens. Og her stimulerer transmitterstoffet dopamin modtagercellen. Så enten så genoptages dopamin i VTA om neuronet
eller også så nedbrydes det, altså for at nervesignalet det skal slukkes. Undskyld. Amfetamins virkning på belønningssystemet ses ved, at det øger udskillelsen af dopamin i neuronerne i VTA. Det betyder så, at hjernen vil opfange ekstremt meget behag i form af dopamin, når signalerne bliver sendt til nucleus accumbens. Samtidig påvirker det også udskillelsen af et andet transmitterstof, kaldet serotonin, som udskilles fra neuronerne i hjernestammen. Og serotonin det forbindes med følelsen af lykke. Ved de mere hardcore misbrugere hæmmer amfetamin også for genoptagelsen af de to transmitterstoffer i de præsynaptiske neuroner, hvilket så betyder, at den eneste måde at slukke signalet på, er ved at nedbryde transmitterstofferne. Når man så tager amfetamin, vil kun en mindre del af stoffet blive metaboliseret i leveren, og hovedparten bliver så udskilt i form af urin. Og hastigheden det til at udskille stoffet er afhængig af urinens pH, hvor en sur urin vil udskille stoffet hurtigere end en basisk urin. Og den her viden, den bruger man så til at behandle misbrugere. Fordi man så ved at regulere på indtagelsen af føde, så kan styre hastigheden af udskillelsen. Amfetamin er meget populært i Danmark, især blandt unge, hvor 6% af de 16-20-årige har prøvet at tage det. Dette skyldes, at amfetamin er meget billigere end kokain og de andre centralstimulerende stoffer. Det bliver også kaldt fattigmandsstoffet. Der er dog, som ved alle andre rusmidler, bagsider. Amfetamin giver mere energi og gør så alting opleves meget stærkere, men det betyder også, at en person påvirket af amfetamin er meget afhængig af sine omgivelser, for disse kan påvirke humøret og have indflydelse på ens følelser. Det er også derfor meget kendt, at man under påvirkning af amfetamin har en meget kort lunte, og det ser man tit munde ud i voldelige episoder. Hvis man så tager amfetamin flere gange inden for en kort periode, kan det udvikles til paranoia og angst. Andre eftervirkninger eller bivirkninger af amfetaminrusen ses typisk at være angst, depression og træthed, da kroppens sanser vender tilbage til sit oprindelige stadie. Og hvis man opnår afhængighed af amfetamin, så vil abstinenssymptomer være rastløshed, mistænksomhed, nedtrykthed og aggression. Og hvis man har en længerevarende forbrug af stoffet, så kan man udvikle amfetaminpsykose, hvor man ikke længere kan skelne mellem virkelighed og fantasi. Til sidst så kan man se på de kilder, som jeg har benyttet til den her gennemgang af rusmidlet amfetamin.